Jakob, du er kommet til Drake Ja, og skal gå på college i 4 år, ja, yes. og du er lige startet med kampe og så videre. Hvor går det egentlig det år? Og indtil videre går det meget fint. Jeg synes, jeg er kommet godt i gang. Jeg har stadig lidt problemer med at vende mig til de amerikanske spillere. De har lige fået et par nye regler i NCAA. Og gør for eksempel at hjælpe forsvaret af et helvede, fordi man skal hele tiden, altså, når først angrebsspilleren har lettet, må man ikke bevæge sig, og det har jeg fået en helt fejl på. Okay. Så jeg er stadig i gang med tilvændingsprocessen, men det går fremad. Men I spillede noget træningskamp, og så har I spillet første turneringskamp i går. Kan du fortælle lidt om hvordan det er gået for dig? Vi har faktisk spillet, jo. Vi har spillet en enkelt træningskamp mod South Dakota University, og den vandt vi uofficielt. Okay. Og så har vi spillet mod UIC, som er i Chicago. Den vandt vi også på 2 point, meget tæt kamp. De nåede lige for sidste skud af, og den der hopper så lidt på ringen fra af. Og nu har vi så lige haft en kamp mod Iowa Wesleyan, tror jeg. Okay. Det gik godt. Altså, som sagt, så er de 3. divisionshold, så vi er oplagt til at vinde, men vi slår dem med 50 point, og jeg synes, vi er kommet godt i gang. Hvad er din rolle sådan på det her Drake-hold? Lige nu er det bare at komme ind og give noget energi, som jeg altid har været god til, og bare spille fuldt ud. Altså, min rolle er egentlig bare at komme ind for den anden store mand, vi har, og så give ham et par minutter på bænken, så han kan få lidt pause. Og hvad med alt det ude for banen? Hvordan er det at være i USA og være livsstilen og sådan nogle ting? Og det er rigtig sjovt. Altså, det var spændende lige den første måned, men nu har jeg ligesom været her i 2 måneder nu, og 2,5 måneder faktisk. Så jeg synes, det hele er ikke så nyt, som det var til at starte med. Hvad er den største forandring fra at komme med fra hjem, lille Danmark? Den største forandring. Det må være helt klart maden og den sociale kultur i det hele, tror jeg. Men det er vel et rimelig hårdt program med op og have morgentræning og så videre, skole hele dagen og så træne igen, eller hvordan? Ja, det er hårdt arbejde, altså. Det er træning, og det er skole, og så hvis du er heldig, har du tid til at se nogle af dine venner. Men jeg hænger i. Altså, jeg synes det er sjovt, så ellers vil jeg ikke gøre det. Nej. Herhjemme har vi jo lidt problemer. Vi ligger nummer 10 og har lige fået en Drake-spil over, som så ikke har fået opholdstilladelse og spiltilladelse endnu. Ja, det kan jeg forstå på det hele. Kender du ham? Har du hørt om ham, eller? Jeg har hørt om ham. Jeg har snakket med Seth Van Diest om ham, og han... altså, jeg har kun hørt gode ting om, at han skulle være en rigtig flink fyr, og han skulle være stor og rebound godt. Altså, jeg kender ham ikke personligt, men jeg har hørt en masse ting om ham. Okay, Seth Van Diest, som er jeres store centerspiller, startende center. Ja, vores seniorcenter. Ja. Lærer du lidt af ham, eller hvordan? Ja, han er... han... Eller er han bange for at miste noget spilletid? Nej, jeg tror, han har en lille smule skadesproblemer, men han er på vej tilbage igen. Så han spiller et begrænset antal minutter. Men han har sindssygt meget detalje i sit spil og sådan noget. Jeg kan virkelig tage meget fra ham og bruge selv. Fordi han er så... Ja, han er bare gennemført på en eller anden måde. Og hvornår har I næste kamp? Næste kamp er på lørdag på udebane mod St. Mary, som er top 5 på West Coast. Så det skal nok blive sjovt. Det bliver en god modstander så. Noget andet, det I mødte forleden af der. Ja, det kan man også sige. Hvad er et succeskriterierne for dig, Jakob? Hvad er de? Altså, Succeskriterierne sådan med opholdet generelt, eller? Ja, nu tænker jeg lige sådan i den nærmeste fremtid med kampe og træning og sådan noget. Altså, hvad er dit mål? Skal du tage starterpladsen, eller skal du bare tilkæmpe dig minutter, eller? Altså lige nu, der går det faktisk ud på, at jeg udvikler mig personligt og spillermæssigt og fysisk, og jeg prøver at gøre, kommer jeg godt igennem? Ja, det var lige knækt det, men ellers kommer du meget fint igennem. Okay, succeskriterierne er egentlig bare, at jeg udvikler mig
så meget som muligt, og mit freshman year her, det bliver mere at lære de amerikanske spillere, blive fysisk klar til en bedre sophomore sæson for mig. Jeg tror, generelt hele det her år, det bliver bare en mærkelig for mig. Med tilvælgning til ny fysik i kampe og sådan nogle ting. Ja, ny fysik og sætter med kampene og reglerne. Ja, jeg fulgte med på noget live-stat i en af de første kampe, jeg ved ikke om det var træningskampe, hvor jeg kunne se, at du havde 12 minutter, men var fejlet ud. Altså noget med tilvænningen til de der regler, du snakker om. Ja, det er bare... Det er også det, der kommer fra den danske liga, hvor vi bare kan smadre hinanden, ikke? Altså. Det må man ikke på samme måde i... Nej, der er ikke så meget fysisk kontakt i posten. Okay. Og som sagt, hjælpeforsvaret, der er meget, man lige skal vente sig til. Jamen, held og lykke med det. Tak skal du have.